Ja, vi skal til at se på, hvad den kære Pastor Bird skriver. Som jeg nævnte i tidligere afsnit, så er han i dele af bogen lidt ude på saneringstugt. Skiftet er noget, nogle pæne unge mennesker spiller. Det er ikke de slemme. Det er ikke den dårlige del af ungdommen. De er beskæftiget andet sted med andre ting. Det er de søde unge mennesker, der kun drikker te og som går pænt hjem i seng alene. Og det er selvfølgelig ikke rigtigt. Og som dementien har vi så Chas McDavids indledende kapitel, hvor han fortæller om øller og piger på værelset og ditten og datten. Og den gode Pastor Bird, han trækker den altså helt tilbage i jazzens tidlige historie, at de her jazzmusikere, de arbejdede i modelkvarteret, det var bare fordi, det var det, arbejdet var. De var sådan set ikke nogen slemme nogen, de var ikke nogen slemme drenge. Altså, han ved bedre. Bird er lidt på et saneringstugt, men bortset fra det, så er det altså en pragtfuld bog, og det er noget af det dejligste, jeg har læst i meget lang tid, vil jeg sige. Den er helt fantastisk. Nu skal man jo også lige huske, det jeg tidligere har været omkring, det jeg faktisk sagde, mit allerførste lille input, før jeg overhovedet var gået i gang med den her serie, mit allerførste input, det der hedder noget om sandhed, og som, så vidt jeg ved da, stadig ligger der et eller andet sted, nemlig at sandhed og fakta, det er ikke det samme. Så det, muligvis, så er den gode Pastor Bird mindre faktuel, men selvom han er det, så kan han godt være sandere. Fordi selvom måske både Chas McDavid og Lonnie Donegan og Valley Whiton og Chris Barber og Ken Coley er med, at de alle sammen har været nogle horebukker og drukkenbolde. Det kan ikke pille ved, hvad Skiffel er i sit inderste væsen. Og i sit inderste væsen, der har det noget at gøre med hjertets renhed. Og det kan der ikke rokkes ved. At det ikke har været det i praksis, det er sådan set ligegyldigt, for det handler om, hvad det er ideelt set. Og se, der har den gode Pastor Bird altså meget mere fat i den tunge inden. Så husk det. Og se eller gense det der lille klip, der hedder noget om sandhed, fordi der kan man lige få en lidt kom lidt mere ind i den side af sagen. Ja. Nogle gange, så er det simpelthen nødvendigt at omgås faktualiteten for at nå frem til sandheden. I den forbindelse, så vil jeg godt lige nævne, at Dostojevskij et sted skriver om Victor Hugos En dødsdømt sidste dag, og skriver om, jamen, hvis man skal se sådan helt strengt og realistisk på det, så at en dødsdømt, der står der og siger, okay, nu skal jeg lige hen og have kappet knoppen her om et par timer, han skulle sådan have ro og koncentration til at stå og føre en dagbog og skrive udførligt og velformuleret, det er egentlig ikke særlig realistisk. Men, siger Dostojevskij så, hvis ikke Hugo havde begået det kunstgreb, så er det sandeste, der nogensinde er skrevet om at være dødsdømt, det ville aldrig være blevet skrevet. Fordi Hugo har fat i det helt rigtige omkring følelsen, alle tankerne osv., hvad Dostojevskij jo faktisk vidste noget om. Han havde jo faktisk været dødsdømt og blev benådet. Han stod på skafottet og troede, at om et minut, så bliver jeg skudt. Så at lige få fat i de der finter der og de der pointer, de er meget, meget vigtigt. For mig at se, så er Brian Birds bog her, det er det sandeste, der nogensinde er skrevet om Skiffel. Det er ikke det mest faktuelle. Ikke det mest sådan, skal man sige, objektivt set korrekte, men det er det sandeste. Nu skal man jo som bekendt altid forholde sig kritisk til det stof, man har at gøre med. Og det kan jo godt være, at Chas McDavid heller ikke er 100% pålidelig. Altså det kan jo godt være, at han prøver at gøre historien lidt mere spændende, end den egentlig
og så bliver der lige lidt flere piger på værelserne, og lige lidt flere øl, og så videre, og så videre. Ikke at jeg vil sidde og sige, at der slet ikke er sket noget af det, fordi det er der da helt sikkert. Spørgsmålet er omfanget af det, og hvor meget, og hvor tit, og så videre. Og der kan det da godt være, at han lige har pyntet på det. Altså, og det er lige i indledningen, begyndelsen af bogen, så begynder så bliver jeg kørt halvt over, bliver tørt faktuelt, og stort set resten af vejen, ikke? Det kan da godt være, at han har tænkt, okay, ja, vi skal lige have lidt druk og lidt hår, det, så bliver der smidt lidt flere eksemplarer over disken af den bog. Altså ikke, at jeg vil sidde og påstå det, eller sidde og stille spørgsmålstegn ved hans pålidelighed, men jeg havde nær sagt pålidelighed, ej, dårlig joke. Man er jo nødt til at være opmærksom på det. Man kan jo ikke, der er jo ikke nogen 100% garanti for, at hver eneste ord er fuldstændig sandt og rigtigt, og at der slet ikke er lige pyntet lidt på den ene eller den anden måde. Det er der jo ingen fuldstændig garanti for. Man bør jo altid være kritisk over for det, man læser. Så det er bare sådan en lille en at have en mængde, hvor at det er måske meget godt at lige være opmærksom på det. Det er klart, at der ligger nogle elementer af et saneringstugt. Altså når han begynder at påstå, at de var nogle søde drenge, og de kunne bare ikke få arbejde andre steder end på bordellerne, og så måtte de spille der, de der stakkels musikere, som ellers var nogle søde og rare drenge, og altid lå med hinanden over dynen. Altså, det er jo noget vrøvl. Altså, det er fuldstændig indlysende, at der er han jo på saneringstugt, den kære Bird. Men der er på den anden side heller ikke grund til at gøre dem værre, end de er. Men han har også stået med et problem, den kære Bird, for han har forsøgt at formidle noget omkring en folkelig kunst. Altså, vi er ude i folkeoplysning, og det er sådan helt grundvisk, ikke? Altså, det handler om den folkelige kunst, ikke? Altså, og om kraften nede fra mulden og dybet, ikke? Og der har han stået med et problem, den kære Bird. Han har stået over for et stokkonservativt samfund, som nok har været uvillig til at acceptere, hvis der har været noget som helst urent i kanten. Og sagen af den selvfølgelig har der været det. Når man trækker på kraften dernede fra mulden, jamen, så kommer der altså også nogle af uvanerne dernede fra med op. Og det kan man altså ikke tro andet end, at det er sådan. Men det er nødvendigt. Altså, for ellers ender man i noget, som er så vagt og vagt og blodfattigt og uden livskraft, er fuldstændig anemisk, bliver det jo. Altså, vi har jo en glimrende eksempel i vores egen kongerække med Christian den 7., som var fuldstændig bims, fordi de europæiske kongefamilier simpelthen var så indavlet. Og det er jo det, der sker, der kommer indavl i det. Det bliver anemisk, og det bliver blodfattigt, og det holder bare ikke. Og så skal man have fat i kraften nede fra mulden. Dernede lever folket, og det er saften, det er kraften. Det er der noget at komme efter. Men der er også unoder. Der er også dårlige vaner. Der er også druk og hår. Og det er man nødt til at indstille sig på. Men det kunne han altså ikke, vores kære ven, Pastor Bird, sidde og skrive i 1958. Hans menighedsråd ville være gået berserk. Og så havde det i hvert fald været slut med at stå og spille skifle i kirken, så meget er sikkert. Så derfor, det var en nødvendig saneringstugt, han var ude på. Altså, har han selv troet på det? 100%, det tror jeg ikke. Han har vidst bedre. Men han har også haft et ærende. Han har haft en mission. Han har haft en sag, han skulle igennem. Og hvor at der han sagt, okay, jeg bliver altså nødt til lige at omgås tingene lidt. For jeg har en god sag. En god og en værdig sag.
og den skal jeg have igennem. Men der sidder altså nogle folk, der er så sippede og så snærpede, at hvis jeg er 100% sandfærdig, så får jeg simpelthen ikke sagen igennem. Så falder en god sag på grund af nogle små latterlige snoppede bagateller. Og det har jo altså været det dilemma, han har stået i. Og derfor skal man ikke bare se ham som sådan en lille præstemand, der sidder der på sin saneringstugt og siger, jamen, de var nogle søde drenge, det var de. Det tror jeg i hvert fald på. Og hvis de var noget andet, så vil jeg ikke høre om det. Altså, jeg tror ikke, det er det med den på. Og jeg tror, det er meget vigtigt at skelne mellem de to ting, når der sidder en, der reelt er naiv og lader sig bilde noget fnudder ind. Og så når der sidder en, som siger, at jeg bliver simpelthen nødt til at lige pusse lidt af på nogle lidt for skarpe kanter. For ellers får jeg simpelthen ikke den her igennem. Fordi han havde en god og en værdig sag, som kunne være faldet på grund af nogle ligegyldige bagateller. Fordi altså, han har jo tydeligvis læst mange jazzbøger. Så han har også læst Nat Hentoft for eksempel. Med det berømte citat, vil man forstå jazzen, må man gøre sig tre ting klart. 1. Den er skabt af negere. 2. Den er skabt af berusede negere. 3. Den er skabt af berusede negere i bordelkvarterer. De ord, dem har han læst. Det skal jeg garantere for. Og så har han sagt, nå ja, ja ja, det var tiderne, det var miljøet, det var det ene og det andet, men de havde alligevel fat i noget rigtigt. Og de havde en fat i et kunstnerisk udtryk, som var noget smukt og ægte. Og uanset hvor udsvævende de har levet, det bliver deres kunst jo ikke mindre ægte af. Og de kan have været lige så engageret i forhold til deres kunst. Og det er jo det, der er faktisk karakteristisk ved mange store kunstnere, at de kan være nogle værre schufter i deres privatliv og være ikke særlig trofaste over for deres partnere, for eksempel. Men de er trofaste over for deres kunst. Og der har de altså hjertet på rette sted. Og der kender de ikke til svig. Se, hele elementet af folkeoplysning, det er jo noget, der ligger i virkeligheden dybt i skiftet. Ikke sådan i forhold til de gamle dames med jog og spasmen bandsene der og hele den tid, men netop i forhold til England i 50'erne og bølgen. Altså jeg mener, det begynder med Ken Collier, som også direkte tænker i folkeoplysning. Han siger, at folk kan forstå jazzens rødder og jazzens oprindelse. Det er fint nok, vi hygger os og har det rart. Det er godt, I er glade og danser og synes, det er dejlig musik. Al respekt for det. At glæde sig, at danse, at leve, at sige hurra, jeg er til. Jamen, det er en meget, meget vigtig del af livet. Det skal vi ikke negligere. Men, nu skal I lige høre her. I skal lige forstå lidt af, hvad det egentlig er for noget, I går her og danser til og nynner med på. Og det var faktisk det, der var hans ærne. Han havde et direkte folkeoplysende ærne med, da han begynder at lave de her skiftet sessions med gruppen i gruppen. Så hele det her element af folkeoplysning, det her element af, at jamen, altså, det er jo sådan set, at give folket til folket, kan man næsten sige. Man giver dem det tilbage, der hører dem til. Fordi det er jo noget, der kommer fra folkedybet. Det var ikke sådan et eller andet, der kom op fra. Det var ikke han stod og smidt en indavlet konge i hovedet på dem, vel? Altså, det var jo noget nede fra mulden. Men som de ikke lige var opmærksomme på, hvor han så sagde, hey venner, prøv lige at se her. Se lige her. Wow, mand! Kan I se? Er det ikke bare sejt, det her?
Så det er en vigtig del af hele fænomenet, af hele bølgen, at der er et element af folkeoplysning deri. Og det får en meget stor folkelig gennemslagskraft. Og en meget stor betydning, alle de unge mennesker, der lige pludselig begynder at spille selv. Og hvor der kommer et initiativ, der kommer en handlekraft. Og lige pludselig sidder der en masse unge mennesker, der selv spiller musik. Det gjorde de ikke før. Og det er jo en fantastisk ting. Og den, tror jeg, er meget, meget vigtig at være opmærksom på. At det sætter så meget i gang. At det sætter liv i gang. Lige pludselig sker der en hel masse. Også fordi, at hele det originale element i det, det er måske virkelig noget, der kommer netop af alle de her friske unge mennesker, der lige griber et par guitarer og et vaskebræt. Fordi, jeg mener, Ken Collier var jo altså purist med hud og hår og til fingerspidserne, og hvordan man ellers kan være det. Han var jo virkelig ærkepurist. Og syntes jo, at sådan der, den måde, den retning, de kørte i, det var alt for poppet, og det var alt for kommercielt. Vi skal holde fast i det oprindelige og det ægte. Så han var jo ærkepurist. Og jeg mener, over på folk-siden, på folkemusik-siden, der har vi sådan en som Evan McCall, som jo i virkeligheden også er meget reaktionær. Og jeg mener, altså, havde den ligesom kommet til at stå med det, med at så var der Ken Collier, der spillede traditionel jazz, og så var der Evan McCall på jagt efter den engelske folkesangskat, så var det jo måske nok ikke blevet det blev. Så det er igen kraften kom nedefra fra mulet. Det var alle de her unge mennesker, som bare var helt almindelige unge mennesker, og de var sgu ikke eksperter i hverken det ene eller det andet, og det kan godt være, at de aldrig havde hørt om nogle af de vigtigste af genrens rødder. Men de blev grebet af det her, og de fik lyst til at spille. Og det var jo i virkeligheden det, der gjorde, at bølgen blev det den blev. Enkelheden, der giver mulighed for, at alle kan komme til. Vigtigheden af den kan vel næsten ikke undervurderes. Det er noget, hvor der faktisk er brug for, at der er nogen, der ligesom gør noget og tager et bevidst tiltag jævnligt, må man sige. Selv i sådan meget kreative og frodige miljøer, hvor, som også har en tolerant holdning, og hvor der ligesom er plads til alle. Selv der kan der opstå elitære tendenser, utilsigtet som regel. Men det er bare sådan noget, der sker, fordi selvfølgelig er der nogen, der er dygtigere end de andre, det vil der altid være. Hvis der er 20 mennesker, der spiller musik, så er der altså nogen af dem, der spiller bedre end nogen af de andre, og sådan er det bare. Og så står der en der og fuldstændig tryller på gribbrættet, ikke? Og så sidder der en anden og tænker, jeg kan lige 5 greb, det er jo ikke meget at komme med i forhold til det der. Og så holder de sig tilbage. Og så begynder der at opstå elitære tendenser, og så er det noget med, så viser man noget frem, der bare er så dygtigt og flot, men som også spærer for en hel masse andet, for at det kan komme til. Og der er det ligesom nødvendigt, at nogen ligesom tager mod til sig og siger, jamen nu står jeg sgu frem. Det kan godt være, at jeg kun kan 5 greb, men nu stiller jeg mig frem med mine 5 greb, altså, og synger nogle sange, fordi det har jeg altså lyst til at gøre. Og så åbner man ligesom porten op, og så er der nogle andre, der siger, okay, når han tør, så tør jeg sgu også. Og dermed bliver der åbnet op for at få noget, mens at det andet, det kommer til at spære. Og det er jo det, der er problematikken omkring det.